Hold op. Forskere mener at have bevist, at der er en sammenhæng mellem, om du er blevet ammet som spæd, og din politiske overbevisning. Sidste år blev der lavet en undersøgelse på Oxford University, hvor de spurgte 5.000 mennesker i alderen 25 til 65, og der fandt man ud af, at 92% af de adspurgte, som var blevet ammet som spæd, havde en mere socialistisk politisk overbevisning, end dem, der ikke var blevet ammet. Det er vildt, hva'? Det er også løgn, det passer slet ikke. Det var noget, jeg står og finder på, men jeg kunne virkelig godt tænke mig at starte showet med noget, der lød lidt klogt, så det... Jeg har en ven, som er et godt menneske, og det pisser mig af. Jamen, det er fordi Martin, han er sådan typen, der gør den gode gerning for den gode gernings skyld. Jamen, det er så irriterende. Han holder døren for gamle damer og taler til sine forældre med respekt og sådan noget. Martin er typen, der holder tilbage for folk i trafikken. Men han er så irriterende at være ude at køre med. Fordi man er sådan lidt, Hvorfor holder du tilbage nu, Martin? Men så kan hun da holde i kø hele dagen. Ja. Ja, der ved Gud i himlen ikke mit problem. Men hvad skal hun så gøre? Ja, så må Bente da stå noget tidligere op om morgenen. Det kan da ikke være mit problem. Og jeg kan da godt lidt fornemme på stemningen, at det er mig, der er lorten her. Jamen, jeg ved da godt, det er mig, der er røvhullet i den her historie, men det er da fordi, jeg gør det ikke. Jeg laver ikke lige de der gode gerninger, fordi... Ja, det gider jeg ikke. Jamen, jeg synes, det er besværligt. Jeg synes ikke, folk sætter pris på det, og det er aldrig, fordi jeg lige skal den vej. Vel? Det er altid en omvej at gøre en god... Bare, hvis Greta er på vej over vejen, så kan jeg da godt lige holde hende i hånden. Men ellers så kan jeg da også bare lige stå og se på, hun vælter. Men man kan jo heller ikke stå ved siden af, frelseren selv og sige, tror du ikke, det er vin nok nu, Jesus? Jamen, jeg mener bare, at alle har fået brød og fisk 2 gange. Jeg tror, vi er der. Det kan man jo ikke. Så jeg er begyndt at gøre gode gerninger. Eller jeg er begyndt at slukke folks cykellygter. Ikke mens de cykler. Jeg løber ikke lige op til en i et kryds med sådan en. Det er meget bedre for miljøet, bande! Det er mere, hvis de har glemt at slukke deres cykellygter. Så prøver jeg at slukke den. Og her er kodeordet prøver. Fordi hvad sker der for cykellygter? Jamen, nu bliver jeg lige 80 år et øjeblik, og det kan jeg virkelig godt leve med. Men det er fordi, da jeg var barn, der var en cykellygte. Det var sådan en mursten på den her størrelse, hvor der var en knap på siden. Den kunne man trykke op. Så var der lys. Ned. Så var der ikke lys. Nogle gange, så skulle man lige pille forklappen af, rulle batterierne, prøve igen. Og så var der faktisk et skridt mere, inden vi skiftede batterier. Det var, at man lige pillede batterierne ud, og så lavede man lige den her. Jeg ved ikke, hvad det pust kunne. Om det var sådan et underligt forkvaklet forsøg på at lave en eller anden kunstig åndedræt. Men det var en del af processen. Det skulle vi igennem. I dag, der skal man jo igennem sådan et... Altså, det er jo sådan et morsesystem, man skal igennem. Og man, altså... Og det er ikke den samme kode hver gang, vel? Man ligner lidt sådan en... Man ligner lidt sådan en teenage-dreng, der...
Ja, der er i gang med at give fingre for første gang. Og lad os nu være ærlige. Ingen nyder det her. Jeg er så mange gange blevet beskyldt for at stjæle en cykellygte. Og jeg kan bare godt lige være helt ærlig at sige, hvis du beskylder mig for at stjæle en cykellygte, så stjæler jeg den. Jeg har en hel flyttekasse med cykellygter derhjemme. Jeg har ikke nogen cykel. Men man kan se mig, når det er mørkt. Jeg anser ikke mig selv for at være et specielt godt menneske. Jeg er heller ikke noget dårligt menneske. Jeg er sådan bare et menneske. På en eller anden måde. Og det er sådan... Jeg kan godt lide at hækle ting. Og det behøver man ikke være et dårligt menneske for, det ved jeg godt. Der findes søde farmødre derude, det er jeg med på. Men den primære årsag til, at jeg godt kan lide at hækle, det er fordi, så må man være med i sådan nogle grupper inde på Facebook. For folk, der godt kan lide at strikke og hækle. Nej, det er spændende. Nu kommer jeg lige med et lifehack til jer. Hvis I mangler drama i jeres liv, så skal I bare melde jer ind i garnkællingerne. Gud nåede at trøste den, der får lagt et billede op af noget, de har lavet, uden at fortælle, hvor de har opskriften fra. Eller hvor de har købt garnet henne. Nej, det er spændende. Og jeg står ikke heroppe og jeg siger ikke, at jeg er en troll, vel? Men Jamen, jeg kan da godt lige finde på at sende en besked til Birte og sige, hej Birte. Jamen, det var fordi, har du set, at Marianne, hun er jo ved at lave den trøje, som du lavede sidste uge. Og så spiser jeg en pose popcorn til det show. Det er skønt. Jeg kommer fra en lille by i Vendsyssel, der hedder Østerbro. Østerbro, de har deres egen gruppe på Facebook. Nej, det er spændende. Det er hvad jeg lige skal forklare Østerbro for jer. Det er en lille by på 1200 indbyggere, hvis vi tæller kæledyrene med, ikke? De har deres egen gruppe på Facebook. Men det er så skønt. Det er meget sådan noget... hvem er det, der slår græs kl. 20.06 om aftenen? Den anden dag var der en, der havde lavet et fantastisk opslag, hvor han skrev... Ja, I skal nok ikke lige bruge mountainbike-banen i dag, fordi der er åbenbart jagt. Ja, det er da bare lige så, der ikke er nogen, der bliver skudt. Men det, så sætter man sin lid til, at alle ser Facebook, ikke? Altså, og man ved også bare, at det er en lille by, hvor det er sådan, vi har ikke så meget plads, så hvad skal vi sige, mandag, onsdag og fredag, så er der mountainbike, og tirsdag og torsdag, så er der jagt, og så er det dem, der kommer først i weekenden. Det er skønt. Og det er meget noget med katte. Det er meget sådan noget, jeg har lige set en kat. Okay. Er der nogen, der har set min kat Pjevsmus? Den har været væk i flere dage. Jeg har lige kørt over en kat. Ja, det sidste skulle jeg måske ikke lige have skrevet derinde, men det var bare... Jeg følte den lige. Nu har jeg nævnt Østerbro. Ved I, hvem der kommer fra Østerbro? Ser I fodbold? Mæle! Tak. Ja, Joachim Mæle, han kommer fra Østerbro. Har I hørt om ham? Ja. Det er fint. Nå, men det er det da. Det er da fedt nok. Og jeg står der heller ikke heroppe og siger, at han har taget mit shine i Østerbro. Det siger jeg da overhovedet ikke. Men det har han. Jamen, det er bare fordi, jeg har lavet stand-up i 10 år. Når jeg kommer hjem, så får jeg stadigvæk at vide, ja, nu skal du jo ikke tro, du er noget. Bare fordi du er flyttet til København. Så kommer Joachim Mæle og er flyttet til... Jeg ved ikke, hvor han er flyttet hen. Men han kan noget. Han kan noget med en bold, og så er han bare sådan lige pludselig hele byens held, og byens prinsgemale, og vores byens glaspuster har lavet sådan en kæmpe monument til ham. Og sådan, vi har ikke nogen glaspuster. Men hvis vi havde haft...
en glaspuster. Og jeg er simpelthen også nødt til at være den første på Østerbro til at indrømme det. Vi var ikke klar til det fame, Joachim Mæhle han bragte med sig. Når mine forældre har stadigvæk en faxmaskine. Er der nogen herinde, der er så unge, de ikke ved, hvad det er på at klappe engang? Der er nogen. En faxmaskine. Jamen, det var sådan en telefon med en printer på. Det var sådan, eller måske mere en kopimaskine, hvor det, du kopierede, slet ikke kom ud der, hvor du... Hvis man satte en makulator op ved siden af, så var det første udgave af Snapchat. Men mine forældre har i hvert fald stadig en faxmaskine, fordi... fordi det er da meget ret at have. Og jeg skal være ærlig at sige, når jeg er hjemme og besøge dem, jeg er rædselsslagen for, at den går i gang. Jamen, hvem har det nummer? Den eneste, jeg kan komme i tanke om, der stadigvæk bruger faxmaskine, det er Putin. Jeg har lige lært min far, at han ikke må diskutere på Facebook. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare ham, at han ikke må være venner med Putin. Og så vidt jeg husker, så fik vi faktisk også den faxmaskine, efter vi havde fået internet, fordi min far også er en mand, der siger, lad os nu lige se. Jeg giver det 20 minutter, det pjat der. Og så fordi mine bedsteforældre havde fax, så du kan jo sende farmor en fax. Ja, jeg kan også lige ringe til hende. Primært fordi 100% af gangene skal jeg alligevel ringe op og sige, hej farmor, du har fået en fax. Nå, du kan ikke lige finde dine briller. Jamen, så læser jeg den der lige op for dig. Og det er jo 100% spild af tid, det her. Vi var ikke klar under det første EM, Joachim var med i, der havde de sat en stor skærm op ned på stadion. Eller, der var en, der havde taget sit fjernsyn med ned på fodboldbanen. Og så havde byens mekaniker, Top 10 Torben, han havde lige... det er ikke rigtig nogen, der kan huske, hvorfor han hedder længere, men nu har han heddet det i 20 år. Så nu, og det er lidt sjovt, fordi han hedder egentlig Karsten, men det var bare... Men Top 10 Torben, han har en limousine, fordi... Jamen, det er meget ret at have. Og den, der er mange konfirmander i sådan en bit by. Og den har jeg lige fået skrevet Joachim Mæhle på. Og så kunne man få en tur rundt i Østerbro i limousine inden kampen. Det var som om, I ikke fik det med alle sammen. Man kunne få en tur rundt i Østerbro. Alle veje fører jo for helvede ud af Østerbro. Nej, men bilen skal jo ud af byen for at vende. Hvis du er gået fra foran af limousinen til bagenden af limousinen, så har du set Østerbro. Der er ikke mere. Og det var heller ikke nemt at konkurrere med Joachim, for han er faktisk en virkelig sød fyr. Nå, men det er bare sådan noget, kunne du for helvede ikke tage noget coke? Eller bare slå en pige. Bare en. Giv mig lige en chance, Joachim. Og det er også hans familie, der har grundlagt byen. Eller det er det ikke, men det er hans farfar, der har anlagt den sø, hvor vi kan fodre ender. Jamen, der tror jeg nok lige, vi alle sammen tænker det samme, hva'? Det er da derfor, at kriminaliteten den ikke er større i Østerbro. Vi har haft et sted, vi kunne gå hen. Kast med gammel brød. Det var slet ikke det, jeg var i gang med at snakke om. Det var Martin. Ham, der var et godt menneske. Martin, han er hjerteløber. Ved I, hvad det er? De der psykopater, der har den der app. Det er nogle psykopater, der har den der app. Hvor de får at vide, at der er nogen, der er ved at dø. Og så løber de ud og redder dem.
Men giv mig lige en chance. Jeg kan ikke være den eneste herinde i aften, der ikke kan blive hjerteløber. Jeg kan blive hjertelunder. Det er bare overhovedet ikke det samme, vel? Man lunter op på siden af nogen med sådan en... Ej, det er sindssygt, det var hårdt. Sidestik. Ej, det var bare fordi... Kan du også smage blod i munden, det var... Ej, det var bare... Og så var det... Det var fordi, så var det var op ad bakke hele vejen. Og så løb jeg forkert hernede ved bagerne, og så... Jamen, så var der et tilbud på romsnegler. Det kan man jo ikke. Så er man jo nødt til. Hvad mener du med hjertestarter? Jeg har en halv romsnegl nu. Da jeg var barn, så bildte mine forældre mig ind, når vi var på stranden, at det var fedt at samle rav. Er der andre, der har fået den løgn? Hoppet i putten? Hvorfor gjorde vi det? Min far, han kaldte det for havets guld. Og var sådan, du får jo 20 kroner per stykke rav, du finder. Okay, så bare se mig, altså tråle Tværsted Strand, tynd for rav. Jeg aner ikke, hvordan rav ser ud. Så spurgte min far, så siger, hvordan ved jeg det er rav? Ved jeg, hvordan man tester noget af rav? På tænderne. Jamen, hvad er det for en videnskab? Det var jo ligesom om, det var alt, der skulle testes på tænder. Min far, han sagde også, hvis du finder en perle, fordi dem er der masser af på Tværsted Strand. Det er der virkelig ikke. Men hvis du finder en perle, så kan du lige køre den rundt på tænderne. Og hvis den er ujævn, så er den god nok. Og guld skulle man bide i, og så er vi sådan, vi kunne også bare spørge nogen, der ved noget om det. Sige, tror du, det er guld, det her? Nej. Nah. Du kan se mig som 7-årig bare rende rundt på stranden og losse ting ind i munden. Bare rav og perler og flintesten og hundelår, der bare var sådan en. Nå, men jeg skal jo teste, om det er ægte, jo. Jeg har en ven, som er arkæolog, der fortalte mig, ja, når vi skal teste, om noget det er en knogle, så lægger vi det jo lige på tungen. Og så suger det sig fast som sådan en rejechip. Okay, din lille psykopat, det er super ulækkert, det der. Kan vi blive enige om, altså I har apparater, der kan kigge flere kilometer ned i jorden, uden I behøver at finde jeres lille skøre ske frem. Men du skal teste, om noget er knogle ved at lægge det på tungen. Så I kan ikke teste, om det er knogle, før I har suttet det fri for benmarven. Og så siger han, det er faktisk ret sjovt, fordi potteskår, de gør det også. Hvad er det for en leg, I har? Er det så sådan en... Det er bare fordi, Torsten, nu får du bind for øjnene. Og så skal du gætte, om det er gravballemandens natpot eller hans kranie, du sidder på. Rav. Der er aldrig nogen, der er blevet lykkelig af at finde rav. Der er aldrig nogen, der har fundet rav. Hold nu op. Jeg spurgte en norsk kollega, vi har, om hun nogensinde var blevet sat til at finde rav som barn, og så kiggede hun rigtig dumt på mig, og så tænkte jeg, I havde olie deroppe. Og hun vidste faktisk ikke, hvad rav var. Prøv at forklare rav til et menneske, der ikke ved, hvad det er, imens du tager dig selv seriøst. Det du gør. Du tager en klump harpiks. Det ved du heller ikke, hvad er. Okay. Om det er vel nærmest sådan en... Man kan vel nærmest sige, det er sved fra et træ.
I virkeligheden er det vist nok det sved, der kommer, når man fælder træet. Så man kan jo nærmest kalde det, vi tager træets dødsangst. Og så lægger vi det i saltvand. Havet er et rigtig godt bud. I sådan noget, der ligner, ja, hvad skal vi sige, et slag på tasken. 30-50 millioner år. Og så kommer der sådan en lille gul, orange klumpe ud af det. Ja, det er rav. Det er en af Danmarks største eksportvarer. Vidste I det? Rav, bacon og rullegræs. Der er så meget nogle lande, der sidder og kalder os for specialklassen et eller andet sted. Ja, det var en fin tegning, Danmark. Den skal der op på køleskabet ved siden af. Ja, den her lille underlige gule sten, du også har givet mig. Jeg blev også sat til at lede efter sten med huller i. Fordi min farmor samlede på dem, og hun var meget sådan, de bringer ulykke. Og så siger hun, det er jo meget sjældent at finde en sten med hul i. Ja, kunne det være, fordi du har fyldt alle dine vindueskarme op med det lort? Hvad? Skulle vi gemme nogen til de andre børn, Famse? Skulle vi det? Og jeg har lige læst op på det. Der, hvor jeg kommer fra, op i Nordjylland, der i gamle dage, der kaldte man sådan nogle sten med huller i, det kaldte man for en hulko. Og det havde vi også en i Østerborg, der blev kaldt, men det var... Det snakker vi ikke så meget om. Men det blev kaldt for en hulko, fordi så børnene, så bandt de en snor i de her huller i stenen, og så trak de stenen efter sig, som om, at det var køer. Fucking lortenlej, bare. Og så var der også nogen, der var, jeg læste en historie, var sådan en, så satte vi jo køerne på græs ved at sætte en pind i snoren. Fandme godt, de har fået fjernsynet nu. Og min far, han lærte mig en leg, der hedder slå smut. Kender I den? Hvor jeg bare blev brugt hele dagen på at lede efter den mest perfekte flade sten. Og bare til at huske, jeg kom hen til min far sådan en, jeg har fundet den, jeg har kaldt den for Ralf. Jeg havde ikke så mange venner. Jeg har brugt hele dagen på at finde den flotteste sten, jeg kunne. Og sådan, hvad skal jeg så nu? Så kaster du den ud i vandet. Det synes jeg virker fjollet. Nå, jamen, du skal jo få den til at hoppe på vandoverfladen. Du kan kraftedeme selv hoppe på vandoverfladen. Så vil jeg da hellere have en lårbensknogle, jeg kan sutte lidt på. Altså, hvad? Der er noget, der hedder mesterskaberne i at slå smut. Danmarksmesteren i at slå smut, han har slået 22 smut. Jamen, hvem har talt? Hvem er det, der kan kigge så langt ud i horisonten? Jeg vil sige, hold kæft. 22, Torsten. Det er den bedste indtil videre. Det er så meget en kæreste, der er blevet slæbt med på stranden. Og bare sådan lidt, Torsten, jeg fryser om mine fødder. Jeg kan ikke mærke mine fingre. 22, du er fucking Danmarksmester. Kan vi gå hjem nu? 22 smut. Ja, min farmor samlede på de der sten med huller. Jeg samlede selv på ting som barn. Jeg havde 7 mapper med brevpapir, da jeg var barn. Er der andre, du sidder og nikker? Flere, der samlede på brevpapir. Hvorfor gjorde vi det? Jeg havde 7 mapper med pastelfarvet papir, der lugtede af syntetisk farmor. Og bare husk, jeg har aldrig sendt et brev i mit liv. Jeg har 7 mapper med papir kun til det. Jeg kan huske, jeg spurgte min mor, og så siger sådan, hvad kan man med dem? Du kan bytte dem med nogen. Tror du, de bliver penge hver en dag? Det tror jeg sgu ikke, du skal regne med. Jeg havde en vild barndom. Jeg har en bror, der er 6 år ældre end mig. Er der nogen af ældre søskende? Prøv at klappe en gang. Du er klar. Hvad har du? En storebror. Hvor meget ældre end dig er han? 3 år. Kunne han lide dig, da I var børn? Ja.
Det var da fedt for dig, så nej, det kan han ikke mere. Jamen, det er fordi min bror kunne ikke lide mig, da vi var børn. Han bildte mig ind, at jeg var købt på en tankstation. Mine forældre kun købte mig, fordi de fik en gratis pose kaffe med. Jamen, da jeg er 10 år, så siger han, Anne, for at være medlem af vores familie, så skal man faktatalt spise 100 af de store romkugler nede for bageren. Og da jeg så ligesom siger, men har du gjort det, Henning? Nej. Men morfar kan godt lide mig. Jeg synes lige, du skal tænke lidt over, at de har valgt at kalde dig for Henning. Det er jo kun noget, man kalder uheld, jo. Han kan godt lide mig nu. Det tror jeg. Jeg har for et par måneder siden har jeg været en tur ved lægen og fået at vide, at jeg har stress. Der bliver altid en fed stemning, når man begynder at snakke om det her. Folk er sådan lidt, så må vi nok ikke grine. Jo, for helvede, mand. Jeg er komiker. Det er først, når I ikke griner, jeg bliver stresset. Jeg var en tur ved lægen, og så siger hun, ja, du har jo bimlende stress, siger hun. Og det er alligevel en diagnose, jeg aldrig har haft før. Jeg har desværre haft stress før, men jeg har aldrig haft bimlende stress. Og så siger hun til mig, nu fortæller du mig, hvad du skal de næste 3 måneder. Og så fortæller jeg dig, at det skal du ikke. Og så sagde jeg, kan vi lige udskyde den til efter nytår, fordi jeg har lige en comedy-tur, jeg skal på, og det er ret hæftigt i december og sådan noget. Så hun ved ikke, at jeg står her i aften. Men jeg var ved lægen, fordi jeg selv sådan havde begyndt at opdage nogle tegn på, at den var ved at være gal igen. Det, der sådan rigtig gik op for mig, var, da jeg var ude at handle, og jeg var i Netto, og så havde de ikke mere mælk. Og så begyndte jeg at græde. Fordi det var mere, end min hjerne kunne håndtere. Og da jeg så kommer hjem og skal gengive historien til min kæreste, så begynder jeg at græde igen. Og det var ikke så meget, fordi jeg genoplevede det traume, det havde været at være i Netto, og der ikke var mere mælk. Det var mere fordi, at da jeg kom hjem, så havde min kæreste købt mælk. Men han havde købt sødmælk i stedet for skummemælk, og det... Ja, det var lidt hårdt. Og det der er, når man har stress. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har haft det, men man kan jo ikke stole på sig selv, når man har stress. Og jeg er ikke læge eller ekspert, men det prøver gerne at forklare alligevel. Det har ikke noget problem for mig. Det, der sker inde i hjernen, det er jo, at i hjernen er der jo nogle forskellige arbejdsområder, ligesom der er ude i virkeligheden. Det, man lige skal lægge mærke til i hjernen, er, at kommunekemi og alarmcentralen ligger forholdsvis tæt på hinanden. De har også et ret tæt samarbejde med hinanden. Så når der sker det, at vi ser noget, som vi opfatter som farligt, eller utrygt, eller ubehageligt, så går kommunekemi i gang med at producere nogle stresshormoner, og så ringer de lige op til alarmcentralen og siger, det er bare fordi, Bjarne har trykket på knappen igen. Og så går alarmcentralen, så går de fuldstændig spjætmazurker på deres store røde knap, som sender alle de her stresshormoner ud i kroppen, som til alle de signaler, der nu skal sige afsted. Og det udløser alle mulige forskellige reaktioner i kroppen, sådan noget hjertebanken, høj puls, diarré og sådan noget. Det er jo sådan lidt forskelligt, man kan være udsat for, bare for at nævne noget. Og det er jo et fedt design fra den gang, hvor vi var ude på savannen og skulle stikke af fra en sabeltiger. Det ved jeg ikke, om vi skulle, men det er min historie. Fordi så kunne man ligesom sige, jeg lægger lige en 600 gram steg, så kan jeg løbe lidt hurtigere. Og når man så kommer ud i en grotte, hvor man er væk fra far, og man lige tænker, jeg skulle lige have taget et par ekstra underbukser med på den her mission, så kan man så producerer kommunekemi nogle andre stoffer, som ligesom sørger for, at pulsen kommer ned igen, og de ringer lige alarmen af ved alarmcentralen. Det, der sker, når man har stress, det er, at chefen for kommunekemi, Paul, han er taget på ferie. Og han har overladt ansvaret til Bjarne. Og det kan Bjarne ikke styre. Fordi Bjarne har fået at vide,
at han skal trykke på knappen, hvis han ser noget farligt. Og Bjarne er en pligtomfyldende mand. Og Bjarne er en mand, der siger hellere en gang for meget, end en gang for lidt. Så Bjarne, han trykker på knappen, når man vågner lørdag morgen og tror, man er kommet for sent på arbejde. Han trykker også på knappen, når man kommer for sent til bussen, selvom både du og Bjarne godt er klar over, at der kommer en bus mere om 5 minutter. Han trykker på knappen, når din kæreste har sagt, at han kommer hjem fra arbejde klokken 5. Nu er klokken 3 minutter over 5. Han er stadigvæk ikke kommet hjem. Der er sikkert sket en ulykke. Det er rigtig fedt. Og det der, altså, man kan undre sig over, hvorfor at ansvaret er blevet overladt til Bjarne. Det er noget med nogle nedskæringer. Nå, men vi ved jo alle sammen godt, altså, det kommunale system, ikke? Det er ikke altid helt godt. Og så fordi Bjarne, han har jo faktisk haft et par succeser på et tidspunkt. For eksempel dengang, hvor man kom ud af Netto, og hvor der var en stor hund, hvor Bjarne lige sørgede for, den gik jeg lige udenfor og blev ikke bidt. Eller dengang man var i Føtex, og var lige ved at give 75 kroner for en pakke hakket fars. Der var han også ret god til, det skal du ikke, det der. Det er rigtig fint. Når det ikke var sådan noget, der var sådan liv eller død. Men det, der er sket nu, det er, Bjarne, han har fået magt. Og det kan Bjarne ikke styre. Så han er som sådan en mini-Putin gået i gang med at invadere hjernen. Og bare sådan, og det er ikke fordi, han som sådan gerne vil have magten, men han er begyndt at se nazister overalt. Og så er det bedre at skyde og spørge bagefter. Og det, der også er med Bjarne, det er, man behøver ikke være vågen for, at Bjarne han trykker på knappen. Fordi når man sover, så er det der, Bjarne han tænker, hold kæft, mand, det er da nu, jeg skal rydde op i arkivet, hva'? Og den måde, Bjarne han rydder op i arkivet på, det er, han tømmer alle kasserne på én gang, ud over det hele. Og så tager han et papir op ad gangen, kigger på det, vurderer, om der skal trykkes på knappen. Men nu har Bjarne jo fyldt kontoret op med papir fra arkivet, så han kan ikke finde knappen. Så nu går han i panik. Så når han finder knappen, så er han sådan en, der ikke kan slukke en cykellås. Og så vågner man klokken 4 om morgenen i paniksved over, at man kom i tanke om dengang, man fik vinket lidt for ivrigt til Bettina på Strøget, for for sent at opdage, det var ikke Bettina! Og jeg behøver slet ikke at have stress for at overtænke. Det klarer jeg fint uden stress. Når min hjerne fungerer jo lidt som sådan en... lidt ligesom jeg bruger mit internet. Jeg lukker jo aldrig en fan. Jeg åbner bare en ny fan. Jeg har sådan 1000 faner åbne, og sådan lidt, hvorfor kører de internet så langsomt? Det her show har jeg overtænkt i dag. Altså, jeg har været sådan helt... Det er et show, der handler om at overtænke. Og i morges vågnede jeg med et angstanfald, fordi... Hvad nu, hvis ikke de griner de rigtige steder? Eller hvad nu, hvis de alle sammen har købt billetter for at komme og buge? Hvad nu, hvis der ikke er nogen af dem, der kommer, fordi det er fucking J-dag i dag? Jeg klarer det helt fint selv, jeg har altid været god til at overtænke. Dengang jeg var barn, jeg brugte alt for lang tid på at bekymre mig om Bermuda-trekanten. I kender godt historien, ikke? Det er det der område mellem Florida og Bermuda og Puerto Rico, tror jeg det er, hvor der er et sted, hvor alt forsvinder. Altså fly og værdigheder og altså skibsvrag, venstre sok, alt forsvinder der. Altså, det brugte jeg rigtig lang tid på, da jeg var barn. Jeg læste alle historier, fordi hvad nu hvis den kom til Nordjylland? Min kæreste han sad og så en dokumentar om Bermuda-trekanten den anden dag, og de siger på et tidspunkt i den her dokumentar noget med, at magnetisk nord i løbet af tiden har flyttet sig. Og så hørte jeg ikke mere, fordi så gik jeg i gang med at lave min egen dokumentar. Og jeg sidder sådan helt, jeg sidder hyperventilerer på sofaen, og min kæreste er sådan lidt, hvad fanden laver du? Så de har lige sagt, at Bermuda-trekanten flytter sig. Nej. Jeg er slet ikke evner til at fortælle dig, hvor meget fejl du tager.
Og det var sådan noget, altså, jeg har aldrig været på sådan, mine forældre, de troede på køre selvferie, da jeg var barn. Det længste, altså, jeg har aldrig været i nærheden af Bermuda-trekanten. Det længste, vi har været væk, det er Otto Duborg. Og der vil jeg da godt sige, den fejleste trekant, vi har lavet der, det var da, når vi skulle stable dåsebajer på vej hjem. Men man vidste jo aldrig, det kunne jo være, at den kom til Nordjylland. Og jeg har bare hørt om alle de der, noget med, at der bare var spøgelsesskib ude i det der. Altså det var, jeg havde alle mulige tanker om det, og jeg var også mørkeret som barn. Det er jeg til dels stadigvæk, men ikke helt på samme måde. Da jeg var barn, kunne jeg ikke være i et rum uden lys, uden jeg var i panik. Nu er det sådan mere, det er sådan en lidt underlig måde, jeg er mørkeret på nu, for jeg kan sagtens gå ned igennem et mørklagt Nørrebro med et billede af Inger Støjberg på maven. Og et skilt i hånden, hvor der står, skyd mig, hvis du kan ramme. Uden problemer. Men når jeg så var hjemme i Østerbro og sådan noget, skulle hjem fra mine bedsteforældre og til mine forældre, hvor der er 300 meter, så går jeg ud midt på vejen, fordi hvis der nu ligger en i hækken. Hvad fanden skulle han ligge der for? Og hvor længe han ligger, hvor vigtigt tror jeg selv jeg er. Altså, det var bare sådan lidt, det er kun Anne Bakland, jeg kan overfalde. Det er det altså. Er I klar over, hvor svært det er at gemme sig i en hæk? Jamen, det var helt åndssvagt. Vi havde i Østerbro, i anlægget i Østerbro, det er sådan en park, hvor der er noget legeplads og noget kælkebak og noget å og noget. Der var der også et skur, som vi kaldte for voldtægtsskuret. Jamen, det var der, man gik hen for at blive voldtaget. Og vi kaldte det også for narkoskuret, fordi der var nogen, der engang kendte nogen, hvis kusines, onkels, fars, kones, fætters hund, hvis nok engang havde fundet en sprøjt. Men vi kaldte det, og det var sådan noget, så vi udfordrede jo hinanden til at sætte os ind i det der skur, fordi hvis man satte sig ind i skuret, så kom manden jo og voldtog dig. Der var ikke nogen, der vidste, hvem manden var. Og jeg skulle jo ikke fortælle nogen, jeg var bange for noget, vel? Jeg skulle nok sætte mig ind i det skur, og det var bare sådan helt. Og jeg anede jo ikke, hvad en voldtægt var. Jeg var 11 år gammel, og det var sådan noget, det var også noget, jeg var begyndt at høre om noget, der hed AIDS. Så jeg har gået i flere år og troet, at jeg var blevet voldtaget og havde fået AIDS. Helt uden at have haft bukserne af, altså. De har revet skuret ned nu, det er også en dum turistattraktion, ikke? Jamen, det er ikke lige der, limousinen den kører forbi. Her har vi jo byens voldtægtsskur. Ja, der går I jo ind på eget ansvar, men ja, man kan jo købe kondomer ved chaufføren, hvis det det er sådan, og min hjerne, den er sådan en, samtidig med, at jeg faktisk er ret bange for ret mange ting, så er jeg også sådan en, jeg kan da godt være ekspert på noget, bare fordi jeg har læst en overskrift. Det har der ingen problemer med. Jeg har siddet til en fest en gang og brugt alt for lang tid på at diskutere med en fyr om, hvordan man laver den perfekte fragilité. Til jer, der ikke ved, hvad det er en kage, som består af noget marengs og noget nøddepjat og noget, en form for creme. Noget fluff. Ja, men det er den korrekte betegnelse. Fluff. Vi brugte rigtig lang tid på at sidde og diskutere med ham her, og jeg kan huske, jeg blev skide sur på ham, fordi jeg var sådan lidt, hold nu kæft, altså. Og samtidig var jeg sådan lidt, ja, han kører bare ud af sin egen tangent, for jeg smider guldkortet lige om lidt. Og da jeg mener, at vi har diskuteret længe nok, så siger jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg snakker om. For jeg har jo været ved at uddanne mig til bager. I får lige en lille sidenote. I 2007 tog jeg et 5 ugers grundforløb som bager. Det var sidenoten. Og da jeg så har sagt det, så kigger han på mig og siger, nå, det er bare fordi, jeg er kok og har min egen restaurant inde i København. Men så... Jamen, så får du den. Men jeg ved, det er noget med marengs. Jeg har også siddet til en af mine veninders bryllup og brugt 4 timer på at forklare, hvad duk var. Jeg ved ikke en fløjtende fis om duk. Men der var fri bar den aften.
Der var en fyr, der skrev til mig dagen efter, og var sådan helt, hold kæft, du ved meget om duk. Ja, det gør jeg faktisk. Ej, men hvis du giver mig æren, så tager jeg den. Og så igen, så min hjerne, nu har den lige været sådan, vi ved det hele. Når vi så kommer hjem, så begynder den lige at fortælle mig, hvorfor jeg er en idiot. Kender det, når man kommer i tanke om noget, man sagde, da man var 10 år sådan helt. Klar til at skyde, så der er min hjerne jo bare, der hjælper den mig bare overhovedet ikke. Den er bare sådan helt, duk alligevel. Nu skulle se, at jeg har lige lavet en planche over, hvorfor hvorfor du er et kæmpe skvaderhund. Altså for det første, ja, du havde flødeskum i ansigtet hele vejen igennem, alle 4 timer. Helt op til det ene øre. Altså det var som om, der var ingen, der hørte efter, hvad du sagde om din fantastiske dukviden. Altså alle var sådan mere imponeret over, at du kunne have så meget flødeskum i ansigtet uden at opdage det. Og sovs på kjolen, hvordan er det? Det er altid lykkes dig, når du skal spise et eller andet og spille på dit tøj. Altså har du ikke lært at koordinere hånden med gaffel til munden, uden at det skal gå galt? Altså du ligner jo en, ja, det ved jeg ikke, en epileptiker på en eller anden måde. Altså hvad fanden er det? Hvad er det for noget? Ja, altså, kunne du ikke snakke om noget, du vidste noget om? Hulkører, for eksempel. Amanda, du kan jo godt se, at duk er jo for helvede ikke tørlagte regnskyer, der kommer ned til jorden. Ej, det er rav, der er det. Jeg har fået mig sådan noget kæreste. Tak skal I have. Nå, men han er sød nok, men det er bare fordi, jeg er jo opvokset i Nordjylland. Altså, vi har følelser i Nordjylland. Men vi ved ikke rigtig, hvad vi skal med dem, vel? Nå, men vores familiefester, det er jo 4 timer, hvor vi sidder og kigger på hinanden og nikker. Det er meget sådan noget... Nå... Jo. Nej, så det er godt nok. Nej. Så du er i toget hernede på hjørnet. Er du i hende med hår? Ja, hun blev farmor i sidste uge. Nå. Jamen, sådan går det jo. Og det er en god fest. Jamen, der er ikke nogen, der er blevet uvenner. Der er ingen, der har talt ørerne af hinanden. Det er en rigtig god fest, hvis der er en, der på vej ud af døren får sagt noget i stil med, det var sagt med ellers godt nok en god sovs, han har lavet. Det er det følelsesregister, jeg er vokset op i. Jeg er blevet kærester med Morten fra København. Han har følelser. Og han ved, hvad han skal med dem. Og han bruger dem. Tit. Men det er hver dag, jeg skal tage stilling til et eller andet sødt. Så siger han sådan noget, hold kæft, hvor er du dejlig. Ja. Og du... Du laver sat med ellers godt nok en god sovs alligevel. Vi mødte hinanden på Tinder. Ja, vi skrev sammen et stykke tid, og så havde vi faktisk nærmest allerede planlagt bryllup, inden vi havde mødt hinanden. Og så var jeg sådan lidt, Morten, jeg tror lige, vi er nødt til at lige skal på en date, inden jeg lige ringer til min mor og siger, ja, så kan du godt finde den fine kjole frem, det er på lørdag.
Så vi aftalte, at Morten han skulle komme og hente mig en søndag formiddag, så ville vi køre en tur ud af Strandvejen til Helsingør og drikke en kop kaffe. Fordi det er aldrig nogensinde i verdenshistorien gået galt for nogen kvinde. Sætte sig ind i en bil med en mand, hun ikke kender. Uden at fortælle det til nogen. Vi var på date i 12 timer. Det var en pissegod første date. Jeg havde ikke fortalt min roomie, hvor vi tog hen. Eller hvor jeg tog hen. Så da jeg kom hjem, der holdt der lige nogle politibetjente. Lige skulle snakke med mig. Og han er meget sød, men Morten, han er min første rigtige kæreste. Jeg er 36, og det er første gang, jeg sådan har en rigtig kæreste. Og jeg skal være ærlig om jeg er ikke helt sikker på, hvorfor vi er kærester. Jeg ved godt, hvorfor jeg er kæreste med Morten. Det har jeg helt styr på. Men jeg ved ikke, hvorfor han bliver ved med at være kæreste med mig. Fordi det er noget amatørshit, det jeg har gang i. Jamen, jeg hiver ting ud af røven, jeg ikke vidste var der. Og så håber jeg bare, at han er imponeret nok til at holde en uge mere. Jeg har gået en hel dag og troet, at vi har slået op, fordi Morten han vristede af mig en morgen. Ja. Jeg ringede sådan, i løbet af dagen, ringede til min bedste veninde og var sådan, kan jeg sove ved dig et par dage? Jeg har ikke lyst til at snakke om det, men Morten har slået op. Og hun er sådan en rigtig københavnerkælling, ikke? Hun er sådan rigtig sådan, ja skatter, det er fint nok, det finder vi ud af, vi nakker ham senere. Hun er der bare, og det er helt fantastisk. Så skriver Morten til mig i løbet af dagen, som han plejer at gøre, med sådan en, hej smukke, hvordan går det, har du en god dag? Og jeg svarer, bare rolig, jeg er ved at finde et andet sted at bo. Ja, så ringede Morten lige mig op. Og så siger han, er der lige en mellemregning, jeg er gået glip af her, eller... Er der lige noget, du har fået overtænkt en gang? Hvad fanden sker der? Men du slog jo op i morges. Nej, det gør jeg ikke. Jeg sagde godmorgen på en lidt skæv måde, fordi du larmer lidt mere end et lille bitte savværk, når du sover. Hosa. Morten, må jeg lige ringe tilbage til dig? Jeg skal lige aflyse nogle rockere en gang. Det var... Han er begyndt at gøre ting, der irriterer mig. Vi har været sammen i snart 3 år. Vi fandt ud af selv, at vi var kærester, sådan lige 2 uger inden den første lockdown. Ja, vi har bare haft rigtig meget tid til at lære hinanden at kende. Og nu har han ligesom begyndt at gøre ting, der irriterer mig. Og noget af det noget af det har han gjort hele tiden. Men man kan godt komme efter 3 år og sige... Det er bare fordi... det er fordi den måde... Det er bare ligesom den måde, du trækker vejret på, ikke? Det er meget igennem munden. Altså, det er meget sådan noget... Kan du ikke... Det er skide irriterende. Jeg kan ikke sige efter 3 år, vel? Og noget af det, jeg godt kan huske, jeg sådan forelskede mig. Jeg kan huske, jeg sådan i starten tænkte, hold kæft, hvor er han klog. Kæft, han ved bare vildt mange ting. Ej, hvor er det fedt. Og nu er det lidt mere sådan noget, du er godt nok klog, hva'? Nå, men det er da fedt, du ved så mange ting. Mr. fucking Trivial Pursuit, altså. Tak. Han er begyndt at svare på spørgsmål, jeg ikke har stillet. Vi var sad hjemme i stuen, hvor der er sådan her helt stille. En lyd jeg også ret godt kan lide, faktisk. Og så lige pludselig, så siger han sådan noget... det handler jo også om, hvordan du kigger på bruttonationalproduktet. Det er scrambled eggs, Morten.
jeg skal lige høre, kan du se nogen, jeg ikke kan se? Han har også begyndt at tage samtaler op, vi havde for 2 dage siden. Han fortæller bare ikke mig, det er det, han gør. Lige pludselig siger han bare, du er også nødt til, du er nødt til at prøve at se det fra hendes side af. Hvem? Vi sad og så et stand-up show i fjernsynet, og så siger han, det der, det er jo en sjov joke, fordi... Og så forklarede han mig joken. Der var jeg nok nødt til lige... Jeg har lige nogle opfølgende spørgsmål til dig. Ved du, hvad jeg laver? Ved du, hvad jeg tjener mine penge på? Eller ved du, hvorfor jeg er på dagpenge? Vi har ikke været oppe at skændes endnu. Fordi vi er sådan et par, der lige snakker om tingene. Åbenbart. Men det vidste jeg ikke, man kunne. Men jeg har jo lært forhold af mine veninder, min bedste veninder, op at skændes med sin kæreste minimum en gang om ugen. Jeg har hørt om sådan noget, der hedder make-up sex. Det var da godt tænke mig at prøve. Men Morten, han gider ikke skændes. Han vil heller lige snakke om tingene. Eller når jeg siger, at vi ikke har været oppe at skændes, det er ikke helt rigtigt. Jeg har været ret meget oppe at skændes med Morten, men det er han sådan, som sådan ikke en del af på den måde. Jeg har haft rigtig mange skænderier med Morten inde i hovedet, fordi... Nogle af dem vinder han, fordi... Jamen, der er også noget, der hedder kvoter og sådan noget. Det skal... Og det er ikke fordi, jeg som sådan vil skændes. Jeg har altid, når jeg begynder at snakke om det her, kan jeg godt fornemme, at der er ret mange kvinder, der plejer at være med mig. Og nu får mændene lidt fif. Men det er ikke fordi, vi som sådan gerne vil skændes. Men nogle gange, ikke? Så vil vi gerne have den energi tilbage, som vi sender ud. Er det ikke rigtigt? Men det er ikke fordi, jeg gerne vil skændes. Men det er bare, hvis jeg har brugt en hel dag på at øve mig på et skænderi, så vil jeg fandme gerne have det. Så jeg har gået hele dagen og tænkt, okay, han siger det der. Så siger jeg det der. Så kan det være, han siger det der, men så kan jeg sige det der. Så siger han enten den eller den, men så kan jeg stadigvæk komme tilbage med den. Og så siger han det der, men så siger jeg det der om hans mor. Når man så kommer hjem til at sige, kunne du for helvede ikke tage at folde de mælkekartoner, inden du smider dem ud? De fylder alt for meget i skraldespanden. Og han svarer, det var da en god idé. Nej! Nu er jeg jo nødt til at gå ind og onanere vredt. Det bliver så noget her. Nu lyder det også lidt som om, jeg kan lide ham. Det kan jeg faktisk godt. Jeg kan faktisk rigtig godt lide ham. Og det kan jeg både fordi, at jeg faktisk er ret vild med ham, og så fordi, han er ret god til at navigere i mig. Det lød forkert. Han er ret god til at navigere i mennesket mig. Det var ikke bedre. Morten er ret god til mig, det er det, jeg prøver at sige. Jeg er en af de kvinder, der en gang om måneden lider ret kraftigt af PMS. Ja, udover det, så har jeg med min stress kørende, og så har jeg faktisk også en hormonforstyrrende sygdom, der hedder PCO, som gør, at jeg har en hormonel ubalance i min krop. Det er rigtig mange forskellige måder at have humørsvingninger på. Det navigerer Morten rigtig flot i. Jeg kan ikke styre mine humørsvingninger. Jeg har prøvet, men det kan jeg ikke. Men jeg har ligesom lært at mærke, nu er de ved at være der, så jeg har lært, at jeg skal advare Morten. Jeg har også lært, at jeg skal ikke gøre det til hans ansigt, fordi så skræller jeg det af hans kranie. Så det, der sker, det er, når jeg kan mærke, de er ved at være der. Når Morten han så er taget på arbejde, så sender jeg lige en sms,
hvor jeg lige skriver, hej. Bare lige til din orientering. It's Shark Week. Og Morten er skidegod, fordi han skriver som regel noget i stil tilbage med sådan en, det er godt at vide. Skal jeg bare tage ud og nakke alle dem, der fløjter om næsen, når de trækker vejret med det samme, eller? Hvor er vi henne på chokoladeskalaen? Er det København? Er det Danmark? Skal jeg tage en tur til Belgien? Hvad fanden sker der? Skal jeg slagte Putin? Hvad vil du have? Han er skidegod til det her. Og vi var på tur i Jylland for nogle uger siden. Og inden vi skulle afsted, der havde jeg en lille episode, inden vi skulle afsted, hvor jeg begyndte at sidde og græde lidt på sofaen. Og Morten, han var meget sådan, hvad sker der? Fik jeg ikke alle dem med næsen, eller hvordan? Og jeg var meget sådan, nej, men det er bare fordi, jeg kom til at gøre dig vildt ked af det lige før. Nej, Anne, det gjorde du ikke. Jo. Anne, jeg er overhovedet ikke ked af det. Jo, du er. Du har faktisk aldrig været så ked af det, som du er lige nu. Anne, jeg er ikke ked af det. Jeg glæder mig til, at vi skal afsted. Det bliver skide hyggeligt. Vi skal i sommerhus. Det bliver så dejligt. Nej. Du bliver måske aldrig glad igen. Jamen, Anne, jeg glæder mig så meget, og jeg elsker dig. Jeg glæder mig til, at vi skal på den her tur. Sådan lidt, nej, men det var fordi lige før, så kom jeg til, da vi sad og snakkede, så kom jeg til at vrisse af dig. Kan du ikke huske det? Men du har ikke vrisset af mig. Du hører aldrig efter mig. Ja. Og det er lidt gået op for mig, at alt mit stress og overtænkning og bedrevidenhed, det er min egen lille Bermuda-trekant, jeg har fået skabt der. Ja, hvor al sund fornuft nogle gange forsvinder hen. Og jeg står heroppe på scenen efter at have lavet et show, hvor det virker som om folk er glade, og alligevel tænker jeg, kan vide om de har haft en god aften. Det håber jeg, I har. Jeg har ikke mere til jer. Tusind tak skal I have. Tak. Jeg har ikke et ekstra nummer til jer. Men Bjarne fra Kommunekemi sagde, at jeg skulle gå hen igen. Tusind tak, fordi I kom. Giv en stor hånd til Louise Brink også. Tak skal I have.